Så er der ingen på. Som er det ombord på skibet, der driver han jo i land her. Okay, ja. Vi står lige nu. Vi står lige her omkring. Ser jeres aktiviteter. I har gjort rigtig meget ud af det, det ved jeg. Vi har haft mange måneders forberedelse. Så, og nu bliver vejret jo godt. Altså sådan er det jo. Klokken er 11, vi er gået i luften. Solen begynder at skinne. Og sådan skal det være. Så jeg håber... Ja, men det er... Altså man prøver, altså skibet bliver bygget for at være så billig i drift som muligt. Og ikke at være så hurtig som muligt. Det er kun krigsskibet, der bliver bygget til at være hurtige. Nej, efter bare. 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 Nej, efter bare.
Se om et par uger, så skal I se, så kommer de. De kommer hver år der omkring den 4. oktober. Der kommer vestenstormen, efterfulgt af sydøstenstormen. Det gjorde de også sidste år, da der var dronningen i Køge. Der kom de lige nøjagtigt der på slaget også på den måde. Inde i Køge på og reparere og afgive syge og sårede eller syge, der var, de havde forløberet for pesten dengang i 1710. Det her, jeg har her. De tog navn, adlen tog navn efter deres skjold, der var et hvidt felt. Inden for heraldikken, der sølvfarven, det er hvid. Så de havde skjold, der var et hvidt felt, og så havde de rød bjælke igennem. I kan se, han ligger herude med skiver herude. Her med det her flag. Det har vi slet ikke noget med at gøre. Det er, ja, så kan man ramme nogen. Og man kan også ramme sig selv. Det er ikke så godt. Ja, han skal holde ned ved vandet. Sådan, nu er det her. Ja, I holder øje med ham et øjeblik. Ja, til lige så er der hans far ud i båd. Super. Yes. I skulle komme en tur ned, det man kan prøve sig i kajak og komme. Ja, vi er ikke Jeg har prøvet.